Hej SBK, jeg vil ønske jer et rigtig godt nytår. Jeg håber, at I alle er kommet godt ind i 2021. Jeg håber snart, at hallerne de åbner igen, så vi alle sammen kan komme ind og spille og nyde badminton. Tak for jeres støtte i 2020. Vi ses i 2021.